november 2022 tildeltes Kirsten Bødker Niels Ebbesen-medaljen. Det gjorde hun for sit arbejde med at danne et netværk for efterkommere af krigssejlere, der jo på en måde var de første danskere, der deltog aktivt i kampen mod Tyskland og dets allierede. Så de der unge søfolk, og også aldrende søfolk selvfølgelig, de blev konfronteret med at tage stilling dag 1, hvor de stod i forhold til den her besættelse, vi var kommet i. Og normalt, så det de fik at vide, det var, at de skulle gå til Dansk Havn. Men den var jo besat af tyskere. Så 6.000 sømænd sagde, at vi går til Allieret Havn. Og dermed var de udelukket for at være i Danmark i 5 år. Henrik Bødker Knudsen var en blandt de 6.000 sømænd, der gik til Allieret Havn. Og han var Kis Bødkers far. Min far, han var jo en ung knægt på 18 år der, og han tog altså stilling til, at han ville sejle for de allierede. Og det betød jo så, at han ikke var hjemme før i 46. Der gik jo 5-6 år, inden han så kunne se sin familie, eller vores familie jo i Danmark. Krigssejlerne er historien om, hvorledes uforberedte søfolk overlevede 2. verdenskrigs gru. På billedet ses Leise Mærsk, hvor Henrik Bødker Knudsen var ombord, da den blev torpederet 1940 i en nordatlantisk konvoj. Altså han blev torpederet 3 gange forskellige steder, og selvfølgelig med forskellige skibe, fordi altså i en torpedering, der går det hele ned. Skibet, det synker simpelthen. Og så gælder det selvfølgelig om for søfolkene at redde sig på en eller anden måde. Og det er tilfældigt, hvordan man kan redde sig på en mørk nat på Atlanterhavet. En gang imellem, men ikke ofte, kunne Henrik godt åbne op for krigens rædsler. Men så gjorde han jo det, han skrev en bog, og det er jo den bog her, der hedder Krigssejler. Så ligesom nu havde han gjort det, og så, fordi det var også hårdt for ham selv at tale om det hele tiden, ikke? Og det kan man godt forstå. Så det der med at skrive en bog, det var måske på alle måder en rigtig god ting at gøre for en survivor.